er jeg bange for. Så, kom Søren, kom Søren, kom Søren. Yes. Far, du ved godt det, du siger deroppe. Ja, det ved jeg godt. Så det skal jeg prøve at huske på. Udad, Mads Gellert, udad! Hvad siger du? Fordi han sparker modstanderne i stedet for at sparke bolden. Det var ikke så godt gjort af ham. Nej, det vil vi ikke have. Ah, okay, K! Altså Mads K og Mads G og Mads F og Mads H og Mads S. Er der 5 masser? Og vi mangler Mads O. Er det så mange? så bliver det meget efternavns. Mangler vi Orton? Ja, Orton er ikke kommet i dag. Ah. Okay, kom igen! Må jeg styre den? Kom igen, Chris! Chris! Super godt gået ud, det er okay. Udad Søren, udad Søren, udad, udad. Nu har vi bolden og er tæt på. Ja. Christoffer kan hjælpe dig med, hvordan man gør det, må jeg gerne. Gellert og Søren tættere på. Gør det bredt. Udad, Gellert. Udad. Løb udad med den. Løb videre udad. Så har Mads Hansen plads, hvis du lige stopper. Okay, det er super. Modsat. Frilund er med. Ja, det er sgu okay, Mads Frilund. Kom Gellert! Gellert! Du står og kigger på, det er nu du skal løbe ud og være tilbyde dig, ikke? Her, havde du stået herude, så du kunne få den og haft tid. Ej, ikke 2 mand. Kom nu, ikke?
Kåre Hansen, skub nu frem, så vi kan trække den store offside. Ind i banen, Søren. Ind i banen, Søren. Ind i banen. Kom bare ind til ham, Lasse. Kom, Søren. Og lav plads. Tobi. Ja, mål i siden. Ja, mål i siden, ja. Sæt lige op på 1-2. Hvor trykker man? Så løber du med den, Gellert. Løb med den, løb med den, løb med den. Så Søren, hjælp ham bagved. Yes. Og kig modsat. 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 Og der var vist ikke så meget at sige til det der. Kåre Gellert vurderer, hvem den ligger bedst til. Jeg tror, du skal banke på mål, K. Ej. Ja, sådan. Mads Stenberg! Flot med venstre! Super! Stærk, Lasse. Rolig, snak sammen. Det kan du lige gøre lidt bedre. Kom, Gellert, så tager du turen retur igen. Kom igen. Bagved, kom, Gellert. De er slet ikke i form. Vi har ikke trænet i 14 dage, 3 uger. Så kører vi ned og spiller en træningskamp fuld knald på. Jamen, den nye linse, den kommer til at flytte. Får jeg 30% mere. Har du bestilt nu? Nej, jeg har ikke bestilt endnu, men det håber jeg får lidt gaver til. Rolig, K. Rolig. Forsinke. Nej, den er ikke inde. Der er flottet inde. Hvad er det, Mads K? Den skal de jo lige have klædet, inden vi kommer så langt. Det er 3x20. Ja. Kom, Grøn! Søren, bevæg dig. Du er længst væk, så løb ind imod midten, yes.
Gellert, du er fri nu. Udad, Gellert, udad. Længere udad. Og så sætter du fart på. Sæt fart på, sæt fart på. Ja, det er Søren Stenberg. Udad, Søren, udad. Udad, ikke så meget fremad. Ja. Super spillet. Ja, det er okay, Mads. Rigtig flot. Kom igen! Kom gutter! Videre! Står der med 3? Ja. Godt, Jakob! Sådan, drenge! Det kolder herovre. Så kalder du på den, Gellert. Længere ud af. Løb ud af, Mads. Løb ud af. K kan sagtens spille ud til dig. Så jog på den. Jog på den, og så K bagud. Ah, gutter. Ja, det er vist meget godt. Lige i dag. Hvad er halvøjen, er det så? Ja, hvad vi nu sådan synes. Ja. Mads, løb, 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 Mads. Kom sådan. Ej. Så løber du bare, Mads. Ja. Ja, kom igen, det er glimrende. Ja, kom igen. Glimrende. Videre. Ja. Lad være med at råbe, eller det bliver jo bare også. Det kan ikke nytte noget, jeg råber sådan her. Det kommer også med. Så sparker du. Ud med den. Sparker den kraftigt mig ud. Det er sjovt, det skal de have lært deres Superliga-hold. De gør det ikke. Så sparker du! Yes! Det er sjovt ud. Eller så tror han. Eller den dreng. Hey! Nej. Jo. Hallo? Ja, det er jo sådan en god gammeldags mobiltelefon, man kan med antennen på. Bare rende rundt med den.
hele tiden. Ja, rolig Jonas, han skal helt ud på kanten af feltet. Så rykker du ind i banen nu, Jonas. Indad, Jonas! Indad, Gellert! Indad! Dum. Meget dum. Var det 17 gange? Har hun fået? Ja, hun har. Fordi ellers så... Men hvor er han så gammel? Ej, du har fået. en i munden. Den er lille. Smager ikke af noget. Ærgerligt. Nu skal jeg spise det. Du er rigtig dum. Hvad? Du er rigtig dum. Hvad vi skal have spist i dag? Jeg er lidt i tvivl med, når vi kommer hjem til middag, der bliver det et stykke rugbrød. Og Ja, jamen, i aften laver jeg chili con carne, havde jeg tænkt mig. det har dårlig erfaring. Hvorfor? Sidste gang der var fire gutter, der går alle sammen til det. Så bare i køkkenet, så på skift. Tobias! Fortsæt, Jonas, fortsæt! Så står han offside og kald K med frem. Gør det slet ikke ondt i deres hoveder? Stærk lavet, Jonas. Du har... Der er... Ind i banen, ind i banen. Ja. Kom med, Jonas. Søren var derinde og havde tilbudt sig. Okay. Der er pres på. Ja. Nej, jeg rammer ham. Ah, det... Ah, det var den anden vej. Kom ind. Videre. Kom, Tobias. Orienter dig. Ja, frispark. Der, fint nok. Yes. Tobias, hvem dækker du? Tæl, hvor mange der er. Gellert, du skal kigge ned ad linjen. Skubbe, Mads Gellert. Det er allerede nu, det sker. Der er ikke noget kontakt. Nej, faktisk så kan man godt slå sig med den kontakt. Altså, Er det her? kan jo se, at Anja Flyvholm, hun lagde sig på skiliften. Så. Er det her, hvad hedder det, gummi, der ligger? Ja. Gamle bildæk, synes jeg, de snakker om. Som bare bliver fræst i stykker. Ja. Man burde her, der står plus 1 minut, så burde jeg kunne køre den op på 40 nu. Og så starte. Så er det altid 0 tid. Far, bogstaveligt talt, tudefjæs. Ja, det er ikke alle, der er så hårde nyser som dig. Ud af, Jonas! Ud af! Ud af! Ud af! Kom, Jonas! Ej, Jonas! Ja, okay. Så hurtigt ind i banen. Ind til 10'eren.